Halløjsa folkens, og velkommen tilbage til 7 Days to Die. Det er AP her, og vi er på dag nummer 47, og heromme bagved, der gemmer Andy Panty sig. Hvad? Hils mig lige velkommen. Du en crossbow bolt, så? Jeg har lige bygget dem til dig, mand. Hvad sker der for dig? Hvad sker der? Mærkeøksen. Åh, længe siden AP. Det har været efterårsferie, og der har været gang i den, men inden vi går rigtig i gang, så skal vi lige køre introen. Okay, Andy Pendy, hvad så? Har du haft ferie? Nej, så privilegeret er jeg overhovedet ikke. Jeg har arbejdet. Oh man, work. Yes. Nå, sådan jamen, så er du jo måske ikke lige så frisk op at køre, som jeg er. Mm. Ja, men jeg er fuld af energi stadigvæk. Oh, det er altså, godt. Vi har jo nærmest flere projekter, end vi kan tælle på, på to hænder. Jamen, det er helt vildt, og folk i kommentarsporet spørger os, men hvad sker der for jer, man? I starter en ny base, og Alpha 17 kommer lige om lidt, og har I overhovedet styr på det, mand? Nej, vi har ikke styr på det. Vi er nødt til at gøre noget andet. Nu, kan du ikke huske, da vi startede, der blev du ligesom udnævnt til den erfarne 7 Days to Die-spiller. Og det var, det var dig, der sagde det igen. ja, det var velfortjent. Nu har vi klokket nogle timer på det efterhånden, så ja, det kører bedre. Du er oppe på niveau, men det kan være, at du skal fortælle, hvad der skal ske, fordi vi skilles ad nu, faktisk. Jamen, det er rigtigt. Vi laver lige lidt hver for sig. Heldigvis har vi en rigtig god walkie-talkie, så vi kan snakke sammen hele vejen. Oh yeah. Vi skal videre med basen, men vi er faktisk blevet tør for det her lækre sauce. Skal jeg se. Sauce? La sauce concrete mix, den her dejlige type, som består af cement og sand og sten. Og sandet er vi faktisk blevet tør for. Okay. Og jeg håber ikke, det kommer som et chok for dig, Andy Pandy, men du er blevet sandansvarlig i dag. Det er der nogen, der har sagt, jeg ved godt, men jeg er ikke sådan fuldstændig med på den. Men okay, hvis ikke det kan være anderledes. Jeg kører lige ind i mine først, ikke? Det er orden. Det er en super chance, altså. Vi har... fugle også. Oh my god. Du skal se derovre, hvor jeg har gravet de der sandhuller. Jeg har bare gravet direkte ind i et kæmpe bjerg ind i ørkenen. Er det rigtigt? Ja, altså jeg håber, jeg har sat nogenlunde rigtig markeren der, hvor jeg tror, at jeg har gravet løs. Ellers så finder du ud af det i hvert fald lige om lidt. Når du kommer derover. Så skal jeg lige af med den her fugl. Den er godt nok et. Oi, one shot, one kill. Det var synkront med mit. Jeg har hugget hovedet af en zombie. Lige da du sagde det. Sådan. Ja, det er en god start på dagens... Jamen, det er det faktisk. Men det går lige op for mig nu, at jeg har lavet en kæmpe brøller. Sådan. Bliver du kendt for os? Lad os høre, hvad det er. Jeg besøger traderen klokken 6:10 om morgenen, og det vil sige, at... det skal man ikke. Nej, der er lukket. det var dumt. Det var dumt. Så ved mindre, at folk elsker at se mig løbe rundt her, rundt om traderen og slå jern i stykker, så tror jeg lige, at vi tager et hurtigt cut. Alright. Så er det klokken 6, de åbner? Ja, det kan jeg først senere. Vi finder lige ud af det, og så er vi tilbage lige om lidt. Yes, det var klokken 6:10, han åbner sig. Det var ikke så stor en brøler, som jeg først troede. Fair nok. Ja, jeg skal jo altså med leve med jer selv efter 7 Days også. Jamen, det er det. Og der var også en, der kommenterede på det, fordi en video, jeg sagde sådan noget med, jeg var den eneste tilbage i verden, jo heldig, jeg havde mødt Andy Pandy, og så kom der bare spørgsmålet. Hvad så med de der trader? Har du ikke... Er de der ikke også? Faktisk en god pointe. Men de er så usamarbejdsvillige, så man kan næsten ikke rigtig tælle dem med som... Det var det, jeg skulle til at sige, nemlig. Ja. Det var det. Jeg skulle ikke de er ikke mine venner. Nej. De er næsten på linje med zombier. Get the hell out of my store! Prøv at høre, It's for real customers! Get the hell out of my store! It's for real customers! Bare okay. How about I empty your pockets? Altså, det er lort, det der. I skal stoppe med det. I nogle bæster. Hækkelige, ja. Jeg har også taget en masse concrete blocks med. Det er nok det, alle mine penge er gået. Eller al vores cement er gået til at bygge de her dejlige concrete blocks. Ja, det kan være, vi skal spare lidt på det så. Ja. Nu, jeg kom til at bygge 140 af dem, og nu er de solgt. Og det gav 9.218 tokens. Lækkert.
så har jeg taget en masse ekstra schematics med. Vi har tjekket. Andy har læst dem alle sammen. Jeg har læst dem alle sammen, så de ryger bare. AK schematics, helt lortet. Så er vi oppe på 11.900. Så kigger vi i Secret Stash. Vi kan orker. Ja, det er det. Altså, den er her ikke. Jeg kan se det med det samme. Der kommer først en ny... Når vi finder den AP, så laver vi et helt afsnit. Vi bare praiser orkeren og laver sådan en lejrfuld rundt om den. Det er ikke engang løgn, når vi bare beder til den og sådan... Altså, der er den der bog igen, så vi kan lære at brygge øl. Men altså, jeg er ikke helt tændt på det. Altså, vi har over 100 øl i stationen, så det er ikke det, sådan, jeg tænker, vi... Okay, det er ikke... Mange af dem mest af. Men vi er heller ikke så gode til at bruge det der øl. Det kan være, du skal fortælle serien, hvad øl skal bruges til. Jamen, det er jo faktisk dig, der lige har lært mig det. Okay. Altså øl, den skal man jo drikke, når man faktisk går ind og looter et hus, eller lige på hard night, eller et eller andet. Fordi den beskytter en mod stuns, og gør en ekstra modig og sådan noget. Så man er virkelig klar til at kæmpe, når man drikker øl. Og hvad med stamina? Er også masser af stamina, eller skal man også drikke kaffe oven i hatten? Jeg tror, at stamina er det også. Det skal vi huske, mand. Hvad hvis man drikker for mange øl? Kan man også blive sådan helt påvirket af det? Det ved jeg ikke, jeg har øje. Altså, i virkeligheden, så prøver jeg jo ikke den slags. Så... Nej, det er klart. Det er klart. Ja, det kunne være virkelig uheldigt, hvis vi bare stod op på tårnet, pivstive, og vi ikke kunne se noget, ikke? Og zombierne væltede bare ind over basen, men okay. Så er der selvfølgelig en grund til at bygge en ny base, kan man sige. Men tror du ikke stadig, det er meget godt, at vi beholder den her base lidt i baghånden, så... Jo, det er vores backup. Når vores store eksperiment går galt, så har vi ligesom en backup, fallback position. Oh my god, der var jeg lige ved at dumme der. Don't do that. Fandt du alle de der huller, jeg bare havde gravet ind i siden? Ikke rigtigt. Okay. Jeg graver mig bare et nyt... Ja, mit var også herovre. Nyt bjerg her. Ja. Der er masser af sand lige meget. Helt vildt. Jeg kommer lige her. Og der er du. Hej. Jeg lød til at få benzin. Fedt. Jeg tog knalderen uden benzin på. Der står en bil lige derovre, du kan... Men der står det mineområde derinde. Der står 0% i... I displayet. Jeg kigger lige forsigtigt rundt. Hvorhen over ved det hus der? Nej, her. Jeg er nede i hullet der, men det var lige her, jeg... Bare så det var her, du eksploderede, hvor jeg tager den her bil herover. Untouched sedan. Ah, der er der. 35 benzin. 16 benzin. 20 benzin. Yes, sir. I'm back in business. Masser af benzin. Altså, det er sådan lidt nybegynderagtigt, og det blev selvfølgelig optaget på kamera det hele. AP var virkelig tæt på at løbe. Men jeg løb ikke tør for benzin. Det var kalkuleret. Du havde lige regnet ned der. Sådan der. Jeg graver mig op ad bjerget her. Kan du se, hvor vild en bjergsti graver jeg er? Jamen, jeg endte simpelthen bare med, du ved, at køre lige ind i siden. Okay. Det endte bare med at være hurtigere. Men vi skulle også have taget kaffe med. Det glemte jeg sidst også. Jeg ved ikke, om du var smartere end mig. Men heldigvis så min stamme, den klarer det godt, mens jeg graver her. Har du er du også på sandmission sammen med mig nu, så? Jamen, jeg skulle lige hjælpe lidt til, mens vi snakker her og lægger planer. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg har allerede høstet 2.000 sand, så det går hurtigt. Ja, okay. Men vi skal også bruge meget, ikke? Hvor langt er du med miner 69'er? Jeg er på 5 ud af 5 nu, er den endelig. Ja, jeg tror kun, jeg er på 3 ud af 5, fordi jeg er ikke engang level 60 endnu, må tænke på. Ja, okay. Og hvad med den der sexual tyrannosaurus? Den er altså også god. Der er kun på 3. Sindssygt god. Der er 3 ud af 5. Ja, der er vi det samme. Jeg mangler virkelig skill points nu. Men de kommer, de kommer. Du har også fået nogle af de dyre her på det sidste, ikke? Har du ikke fået... Var du i miner 69? Ja, den har jeg fået maxet. Ja, den er også god. Så den bliver ikke bedre. Og så har jeg også investeret en del af de der handelsskills. Secret Stash level 3. Okay. Men altså... Quality Joe, det er jo loot quality plus 50. Den er altså også god, den er. Der er kun den har jeg taget en af. Den er også kun et af. De andre stiger. Det er i hvert fald derfor, vi hele tiden finder grå parts og sådan noget, fordi vi ikke har stedet det der. Ja, vi er stadig sådan nogle nybegyndere til at finde ting. Quicker crafting. Og så science har jo stedet en del i elektricitet. Men egentlig skal vi ikke vende hjem med det her og sætte maskinerne til at køre? Har vi nok, tror du? Det ved
ikke, altså... Man kan aldrig få for meget nu, sand. Nu vi er her, så kan vi lige bruge 5 minutter mere, så har vi virkelig meget. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt, det er selvfølgelig rigtigt. Så må seerne lige bære over med de to sandtosser her, der bare graver sig ind i et bjerg. Ellers må du lave en speed... speed gennemgang af det. Ah ja. Det kan vi godt lige gøre her, ikke? Så tager vi lige 5 minutters turbo sandgravning fra nu af. Alright, Andy Pandy, så har jeg gravet mod igen. Jeg tog lige en dobbelttur frem og tilbage. Alright. Jeg er nået op på 3.598. Okay, og jeg har 5.000. Holy moly. Okay, det skal nok få os igennem det køre, næste korte stykke tid. Skal vi køre tilbage og putte det i vores cement mixes? Pas på, når du kører igennem der. Ja, ja men altså, jeg har fundet ud af, at når jeg bare kører fuld gas på scooteren, så kører jeg lige igennem minerne. Unødigt for skæld. Ja, der eksploderede en der. Shit, mand. Altså... Scooteren er nede på 97%, men jeg ikke... glemte faktisk lige at se, om hvad den var på før. Tror det er okay. Det er mest mig selv, yep. Det er mest mig selv, der tager skade, faktisk. Yes. Det var 2 treasure maps, du. Var det? Ja. Det er så sjældent, vi får dem. Det er så fedt. Ej, hvor det godt. Så har vi nogle missioner, vi kan gå på. Jeg elsker de der treasure maps. Ej, Andy. Det var tæt på det der. Jeg fik det hele på kameraet, du. Det havde været smukt, hvis du ville. Det var seriøst med det yderste gummi. Det var godt, jeg havde for ellers havde jeg ikke kunne holde mig kørende derfra. Det havde været smukt, hvis du lige havde taget det ud over. Nå. Sådan der, så tager vi... fylder vi dem op, ikke? Tur i Los Killers. Jeg tænder lige de to, der laver sten til os, eller laver cementers. Den kører i alle måder. Hvorfor er det, jeg skal fylde sand i? De to på ydersiderne. Og vi har ikke sten, vel? Har du sten? Ja, du har 1700 sten. Jeg har også... Okay, så tager du... Hvis der ikke er der cement derinde... Ja. Eller så bare ligge det. Jeg har også... Er det cement? Concrete mixing? Concrete mix. Jamen, det kan jeg ikke lave. Jeg har ikke burden. Okay, så ligger du det bare i outputten, så sætter den lige over. Alright. Bum, bum, bum. Concrete mix. Har du noget sten? Åh, skulle det. Ja, jeg har. Skal den mere i? Jamen, det er okay. Den her laver 1000, og den anden laver 873. Okay. Tror det er okay. Er der stadig... 6.500 sand tilbage. Hvis du har sten, så læg det op i den her gode mine, eller... gode mine. Op i den der vores minerkasse, eller hvad den hedder. Ja, okay. Alright, så er vi faktisk parat også til at liste afsted, tror jeg. Okay. Hvad siger du? Har du noget, du lige skal have smidt? Jeg tror lige, jeg skal op og have tømt noget loot ud, og så er jeg ved at være klar. Jeg skal bare lige spise lidt mad, inden vi tager afsted, tror jeg. Ja. Skal være money? Skal jeg tage de der dukater med? Casino tokens? Er det fordi, du vil op til traderen eller noget? Jeg ved ikke, om man lige skal tage forbi ham, når man er derop. Kunne da godt være. Tror jeg gør, bare lige for en sikkerheds skyld. Tror jeg æder en meat stew, du. Bare lige maxer hurtigt. Hvad jeg er på 40% mad, 54% drikke. Ja, Raya tager os lige en derinde, så. Bare lige med i inventoryet. Jeg er ude, du kan komme til nu. Goodie, der er kun én meat stew tilbage. Yep. Og vi har 9 kød, vi kan lave lidt. Vi skal lige have nogle bukke op i det grønne område også. Ja, lige præcis. Er vi så ikke bare kørende derop? Hvad skal vi have med? Jo, jeg tager mit stuen med i, bare på kanten. Nå, men jeg tænker på byggematerialer. Jamen, du har 3 med, ikke? Jo, jeg har 6.000 træer, der ligger mere herinde. Jeg kan tage... rigeligt. Hvad med force iron eller steel? Skal vi have det med?
Ikke rigtigt, nej. Altså, jeg har altid 2.000 jern på mig, bare sådan i backup. Okay. Og så har jeg... Skal jeg ikke have nogle woodspikes med, så vi kan sætte op rundt om os? Jo. Bare tag med. Du har også masser af træ til at bygge dem undervejs, når vi kører. Jamen, let's go, man. Let's go. Lead the way, AP. Ja, men vi burde måske også mark den på en eller anden smart måde. Men jeg tror, den vej, vi plejer at tage, det er bare lige ud, kan man sige, igennem Gravestown, ikke? Og så over broen og holde til højre i det grønne område. Yeah. Jeg tror også, at det er pænt, at vi kan løfte sløret for en ny by, som faktisk skulle være den største. Det er rigtigt. Som vi skal... Vi har fundet et gammelt kort, som ikke var opdateret dengang vi landede her i 7 days. Yeah. Så hvis det vi tror holder stik, så skal vi ned igennem mørken. Vi bliver nødt til at have den her hard night først, har vi snakket lidt om, for det kommer i hvert fald til at tage 2-3 fulde dage og gå igennem byerne dernede, eller byen. Yes. Det skal vi lige have, men altså her, der kommer vi til, og jeg håber lige at nå forbi en trader. Og så ellers, så skal vi videre med byggeriet. Mhm. Og altså vi har en masse forskellige idéer til, hvordan vi skal bygge det. Er der ingen tvivl om, at vi skal lige kigge på fundamentet igen. Om det er stabilt nok, og hvordan vi overhovedet kan indrette fælderne i det. Jeg ved ikke, om vi når at få det klar til Hard Night. Det kunne være rimelig fedt, men altså... Ja, jeg tvivler. 2 dage til, ikke? Ej, nu, man bliver helt varm om hjertet her igen nu. Ja, når man kommer af her. Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal bare lige se, det over... Hvordan er det nu, der? Det over... Skal jeg til højre nu? Ja, det over broen og til højre, ikke? Jo. Ah, nej. Altså vores nye base? Ja. Det der herinde. Sikker? Det vil jeg næsten ved min hat, tror jeg. Prøv at hoppe af og kigge på dit kort. Er det... Jo, det ser rigtigt. Nej, det kan også være, at jeg tager fejl. Der er nogle ulve. Hvorhenne? Der, bag mig. Er du stadig med her? Jeg er stadig med. Han er her efter mig. Skal vi nakke den? Ja, vi skal lige have hans kød. Han jagter mig, så... det gør han ikke mere. Han var død. Okay, ikke. Der var lige lidt lidt lag. Men er det ikke her, AP? Det er kun fordi, på mit kort har jeg ikke udforsket så meget her, men så... Nå, men så er det nok ikke... Jeg tror, det er oppe i det... Ej, pinligt, vi ikke engang kan huske, hvor vores base er. Ej, det er nok deroppe, AP. Vi skal tilbage igen. Ja, tror du ikke det? Jo. Og så op og over broen, og så til højre. Ja, lige præcis. Helt op i det grønne område. Mm-hmm. Og så skulle vi være der. Så vi kører lige lidt videre, men altså, vi fik da lige en ulv med. Yep. Så kan vi lave nogle flere meat stews. Yes. Og det midter altså godt. Det er godt betalt, som jeg har gjort, hvis man stadig har lidt mad, fordi de giver næsten en hel. Hvis ikke de giver en hel, det kan vi jo teste, når jeg engang bliver helt sulten. Men så lige vente lidt med at spise den, så man bare lige har den med i sin taske. Mm-hmm. Og så når maven rigtig begynder at knurre, så er det bare med at få den guffet. Ja, jeg tror de kan, hvis ikke 100%, så i hvert fald sådan 80% fyldt. Ja. Er det mig, der forvirrer lige nu? Eller? Nej, men det er kun fordi, jeg synes da ikke, at vi kørte ud af det grønne område, og så ind igen. Nej, det gjorde vi heller ikke. Det gjorde vi heller ikke. Det kan være, at vi skal lave et waypoint næste gang. Det kunne nok være en rigtig god idé. Jeg tror, jeg kører tilbage igen, fordi jeg er ret sikker på, at vi ikke skal over den morgen her. Ja. Det er også. Yep. Fedt. Godt, at vi ikke har travlt med at finde basen. Ja, det er ikke et time run, det her, heldigvis. Vi... Og til gengæld snakket en masse og hygget os og set verden og så videre. Mm-hmm. Så det er jo godt der.
Og det her område her, det har jeg slet ikke udforsket nu. Og hvis vi ser en buk eller to, eller tilfældigvis fem vilde vildsvin, så har jeg altså en mission på dem. Ja. Så du vil ikke gøre noget. Tror ikke, du skal køre syd ind over bjerget der, eller? Jo, det gør jeg. Skal bare lige med her gang. Nu tager vi den simpelthen Evil Knievel style her henover. Og der er en vildsvin her. Er det det? Jeg har en mission på dem. Gem det. Ja, det, den var lidt farlig. Okay. Jeg har lagt mærke til en ting, som jeg ikke vidste. Ja. Og det er, at det der gode gamle lugte-ikon, det kommer ikke frem længere, når man har det der kød på. Når du har rå kød også? Ja. Jeg ved ikke, hvad det lige skyldes. Jeg er nødt til at få benzin. Det er noget skidt, det her, der er. Midt ud i ingenting. Altså, nu føler jeg trang til at ligge sådan her. Kan jeg finde min knald? Ej, jeg kan ikke engang se knalderen, fordi den er lød tør for benzin. Kan du finde mig hernede, Andy? Ja. Okay. Okay. Kan du så ikke lige køre hen til, hvor min knalder er? Og så kan jeg lige løbe op til de her hus. Ej, men altså, hvad er det her for en eventyr? Det er ikke prof. Ej, gamers, virker vi har med at gøre det nu. Hvor er du henne? Er du... Du kan se mig på kortet, den grønne pil. Herovre. Der. Har du noget benzin på dig af nogen art? Nej. Shit. Jeg har kun 50% benzin nu, Anna. Kan du loote lidt ting omkring her, eller gøre et eller andet? Så vi får noget værdi, eller hvad? Ja, det er mest fordi, jeg er simpelthen så nervøs, at jeg ikke kan finde knalderen igen. Nå. Ja. Går du bare op? Jeg løber hen til det hus. Du kan ikke se nogen biler på mappet heller, vel? Nej. Jeg skal nok hygge mig lidt her. Der skulle være en bil lige fremme og lidt til venstre. Det skulle meget gerne være de sorte markeringer på kortet. Nu skulle den være lige ind til højre. Det var så en anden kul. Det var en ting at kunne mine. Så det for kullet bil? Ikke en bil, desværre. Så fandt jeg 1203. Den er godt. Ikke med det. Skønt. Der begynder ikke at drive benzin ud af stammen på det, vel? Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg vil sige så meget, at hvis der er nogen af serien, der føler trang til at skrive, at vi er lidt nubak i det her afsnit, så må de gerne det, uden at jeg bliver fornærmet. Ja, den er også med på. For søren, mand. Vi kan ikke finde stedet, du kørt fra basen to gange uden benzin. Jeg havde 17%, mand. Hvad sker der? Hvordan kan den bare æde det hele? Altså, jeg synes virkelig... Altså, meget kan man sige om ørkenen. Men der var godt nok bilvrag over det hele. Og... Ja, ja. Og jeg har fundet en farm. Har du det? Ja. Altså, med en stor mark med alle mulige ting, man kan ja. Spise. Lækkert. Eller... Mark den på kortet, fordi der kan vi altid gå ned og høste mad. Nu sagde jeg, der var alt muligt at spise. Der var jeg måske lige lidt hurtig. Men der er ingenting at spise. Der er en masse bomuld. Pandy, det er skåret det her. Der er også en... Der er en gal farmer. Der er ikke noget, der er så skidt, det er godt for noget, for derfor ligger en masse af de der surface rocks her. Okay. Hammerløs på. Det er fundet et vrag, du ved, der er i allerdårligste condition. Jamen, der kommer næsten altid benzin ud af, gør det ikke? Ja, det tror jeg, det håber jeg. 43 benzin. 44. Sådan. Min Gud. 171 benzin. Det betyder altså bare, at jeg skal... Direkte hen til vores nye base, så skal vi nok finde noget benzin til dig.
Ja, ikke? Ja. Jeg kommer og sprinter retur nu. Okay. Mm. Jeg skal lige lidt rundt om søen her, men må ikke det går hurtigt. Run, boy, run. Så her... Tiden løber også gevaldigt for os, Andy. Gør den det? Allerede? Yep. Ja. Yep. Men, Vi bruger simpelthen en hel episode på at finde vores base. Det er en ny rekord. Det kan være, du har en idé til titlen på denne her episode. Lost in Space. Eller efterårsferiekulder, eller sådan et eller andet. Nu nærmer vi os noget. Efterårskulder. Hold da op, men hvad der kan er en sige? Mega god look her, så det, jeg går bare lige op det her. Ja, men jeg kommer sponsor tilbage mod dig, eller mod... Mod det waypoint, jeg kan se, er... Okay, nu er jeg nede på 9% mad, nu prøver jeg at spise meat stew. Mm. Og 93. Sådan. Den er god. Den er rigtig god. Og nu... De der, de får altså hug, de gør. Et hug, du, så er de nede. Nok nogen. Jeg løber ned, ja. Hvis jeg rammer dem rigtigt med... Med machete der, så ryger knolden på dem. Nå, vores knaller står sammen her. Ja. En af dem er ikke på radaren, og det er fordi, den ikke har noget benzin på. Yes, 9%. Vi kan køre, Andy. Ja, du kører bare, og så finder du basen, mens jeg lige hakker de her sten færdigt. Okay. Det er en deal. Kommer jeg lige om et øjeblik. Det vil sige, at jeg kører lidt den her vej, og så kører jeg sydpå. Jeg har 9%. Sådan der. Du skal nok klare den, AP. Jeg stoler på dig. Jamen altså, vi skal finde basen i det her afsnit, ellers så er vi færdige. Så er serien simpelthen færdig. Ja. Ja. Der er lige en party dude her. Der er, ved... er det sådan en af dem, der går og ryster på hovedet, eller? Nej, det er ikke. Ja, det er rigtigt. Det er sådan en cowboy. Zombie cowboy. En cowboy zombie, ja. En magnum. Tror jeg... Altså, ved mindre basen er forsvundet på magisk vis, så burde det være... syd her. Det er en trader, der. Og en ulv. Andy, altså ellers bliver vi nødt til simpelthen... Der er en trader til gengæld. Ham kører jeg hen til. Jeg køber noget benzin. Ja, det er ikke engang løgn. Jeg er nede på 8%. Nu kører vi lige herhen. Bum. Hvordan? Vi er tilgivet, hvis jeg løber ind her, og så ligger der bare en orker til os og venter. Ja, præcis. Så siger jeg... What about I empty your pockets? Så siger jeg... No man, no can do. I'm looking... Fail. Ingen orker. Der er en 363 nailgun. Mm. Det koster sådan en. Den koster 4.700. Den er nærmest fundet for de penge. Ellers er det ikke. Tools and traps. Der er ikke en skid her. Minibike-udstyr, AK-stock, rocket launcher receiver i kvalitet 574. Hold da. Ja, det er til gengæld. Hvad koster den? 7.200. I før, at man skulle købe den. Ja, just get the fuck out of here. Ej, hvor en banner, mand. Det bliver jo bandlyst på YouTube for det her. Til gengæld til lykkedes det mig ikke at finde vores hjem. Nå. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige til det, AP. Det er tæt på at være vores mest pinlige afsnit til dato, det her. Ja. Yep. Men jeg tror bare, jeg skal køre lidt tilbage, og så tror jeg, det kommer op i bakkerne her. Og hvis det ikke sker, så kommer der på magisk vis et lille cut i filmen, og så lige pludselig, så står jeg i basen. Ja, så du fandt det første forsøg. Lige præcis. Lige præcis.
Nå, jeg kører nu nordvest, fordi jeg har et good hunch om, at lige bag det her hus heroppe. Så er det nu, at jeg ikke kan finde min knallert. Altså godt, det ikke er dommedag, og jorden er ødelagt, og vi skal finde vores sidste tilholdssted. Jeg er enig. Det er virkelig heldigt. Åh, nej. LP. Hvad så? Nå, jeg har bare ikke lige styr på, hvor man falder der lige nu. Der, sydpå. Jeg kan se den på kortet. Syd. Ja. En lille smule til venstre. Ja. Til venstre. Stop. Til venstre. Der. Okay, tak. Vi er de største noobs nu. Oh my god. Jeg løber tør for benzin om lidt igen. Nå. Det er bare... Der er jo et eller andet helt galt her, altså. Jeg tror, at serveren har slettet vores base. Nej, nu går jeg på finderne. 4%. Det var ikke på den her bak. Var det ikke noget med, der var en camp nede bagved? Var der virkelig? Jo. Var vi så forudsigende, at vi sørgede for, at der var vand og alt muligt nice? Nej, det tror jeg ikke overhovedet. Nej, fordi det er jo rimelig tæt på den her sø, hvor jeg ligger og kører rundt, og lige over for en trader og alt muligt. Altså, det virker bare næsten for godt til at være sandt. Ja, enig. Okay, APK-botter, derude har vi aldrig været før. Har vi ikke det? Nej. Så vi kørte over forbi Gravestown. Tænkte jeg bare, altså... Er der noget mappet? Det var helt sikkert i det grønne område. Mhm. Men jeg tror sgu, det var over nummer 2 bro og så til højre. Tror du det? Ja, jeg tror på det. Jeg kan nærmest se basen herfra. Nordvest, eller jeg kører nordvest, og så... Ja, jeg prøver at gøre det samme. Bare for den anden retning af. Ja. Og så finder jeg lige en bil på vejen, for nu er jeg faktisk nede på 3%. Der er biler her, jeg har lige kørt forbi nogle biler. Kan du ikke tage noget benzin med, så i værste fald kan du jail mig ud? Om der er også en bil heroppe. 2% og ingen biler her. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at tage den igennem. Jeg har ikke noget plads, men hvad fanden... Okay. Jeg er ude på hovedvejen nu. Ja. 1% benzin. Og der var et vrag her. Jeg kører simpelthen fra benzintank til benzintank. Sådan der. Refuel 7%. Ja, tak. Okay, her er der masser af biler. Godt. Masser af biler. Tag dem der. Dem der. Sådan. Så er der lige scrappet lidt her. Og i masse, det er jo sådan så, at vi går markant over. Nu begynder det at sne. Ja, du skal huske på, at du skal også lave det der... Speedrun selvfølgelig, den kommer til at tage lidt af det. Jeg har bare så benzin med her. Har du benzin med nu, simpelthen? Jamen, jeg har lige lullet en bil. Okay. Hvor meget har du i knallerten? Kan du gemme lidt af det, uden at fylde? Ja, jeg bruger ikke noget. Ah, det sner her. Det er det eneste gode faktisk også ved ørkenen, det er, at der aldrig sner. Ja. Det ser jo helt vildt ud her, når alt bare er dækket af sne. Og der er sådan nogle snelyde, når man går i... snelandskabet. Det er lækkert. Nå, Andy Pandy. Her er der også en farm. På 53%. Der er en kæmpe... bondegård hernede. Havde du været her før?
Det ved jeg ikke. Det kommer an på, at der var nogle marker. Det var der nemlig ikke i min bundegård. Der var masser af marker her. Og der er en ulv her også, som er efter mig. Nice. Nice. Kill it. Jeg tror nemlig også, at vi valgte at ligge byen her oppe i toppen, fordi vi ikke rigtig havde været i den nordlige del af kortet. Ja. Og så var det på den her lidt højere højderyg. Var det ikke? Map? Jo. Du kommer fra den anden side nu. Jamen, jeg sidder bare helt fast den anden side. I see our base. I see it. I see it, man. Den står her stadig. All good, all good. Sådan der. Nå, Andy, kommer du herop til mig? der er sådan et celltower her, eller noget. Ja, jeg er på vej. Kom herop og få et hyggeslag med øksen, inden vi siger pænt farvel og tak for denne gang. Jeg håber virkelig, at vi forbedrer vores effektivitet næste gang. Ja, men altså, jeg vil sige, at der blev lootet en del gode ting, og kørt lidt knaller, der... Og er du krollet op? Nej, jeg står her på undersiden, du kan... Hvordan, du får en svensker lige bæret. Ja, tak. Ja, tak. Du kan smide ting i den her vogn. Jamen, jeg har også kisten ovenpå nu. Ja, der er det. Nå, til dig derude, du skal have tusind tak, fordi du så med til Gø og Gokke på eventyr. Det kan være, det skal hedde det. I hvert fald så håber vi, at I har mod på lidt mere, ikke? Så skal vi nok prøve at gøre os umage. Nu er vi tilbage fra ferie, nu er vi i gang igen, så yes, der er ikke andet at sige. Pas godt på dig selv, indtil vi ses i næste afsnit. Hej, hej. Hej, hej.